Hej. På SMK har vi over 250.000 kunstværker. Og det er ikke alle, der ved, at 2/3 af dem er helt fri af rettigheder. Så når vi digitaliserer dem og lægger dem på nettet, så må I bruge dem til præcis, hvad I vil. Uden at spørge om lov, og det er kun jeres fantasi, der sætter grænser. Så altså, hvad kan man bruge digitale samlinger til? Det spørger jeg om. I kan måske bruge dem i skoleopgaver, I kan bruge dem til at lave et nyt tapet til stuen, eller til at forskønne jeres lokalområde. Lige nu, hvor alting lukker ned, der har vores digitale samling en kæmpestor værdi, for den kan vi stadig nyde at bruge, selvom at museer alle vegne er lukket. Og jeg synes faktisk, det er fantastisk at se den kreativitet og opfindsomhed, som museer i hele verden lige nu lægger for dagen, for at formidle kulturarven på trods af, at der er corona lukket. Og det giver både sådan nogle åndehuller af skønhed og forundring, men det giver også en lejlighed til at grave i kulturarvens gemmer og finde alle de historier, som kan vise os noget om, hvordan mennesker før har håndteret store kriser og epidemier. Jamen noget af det, jeg synes er allerfedest, det er den måde, vores kunstsamling bliver brugt af Wikipedia. Der er jo rigtig mange af os, der læser Wikipedia-artikler hver dag. Lige nu der er det artikler om corona og den spanske syge, der topper i brugen. Men al den information ligger der kun, fordi der er frivillige, der sidder og deler deres viden. Og alt indhold på Wikipedia er åbent. Det gælder også alle illustrationerne, og det er et match made in heaven med vores åbne kunstsamling. Så derfor så har vores kunstsamling super stor værdi for dem, der sidder og skriver Wikipedia-artikler, fordi de må tage billeder af topkvalitet fra en pålidelig kilde og bruge til at illustrere vores allesammens åbne leksikon med. Og det har også kæmpe stor værdi for os, fordi vi er jo hele Danmarks kunstmuseum, og der er mere end 35 millioner visninger af vores kunstværker på Wikipedia om året, så vi kommer rigtig langt ud på den måde. Jamen, hvis I godt kan lide kunst og synes, det lyder spændende det der med Wikipedia, så kan I jo bruge karantænetiden på selv at bidrage. Vi har en Facebook-gruppe, der hedder Wikilabs Kultur, og der kan man få hjælp af erfarne Wikipedia-skribenter til at komme godt i gang og få svar på sine spørgsmål. Måske er du træt af at sidde og se Netflix-serier, så er der noget meningsfuldt at lave her, mens at vi alle sammen er hjemme i coronakarantæne. Nå, men hyggeligt at se jer, og nu smutter jeg ind til tasterne igen og sidder klar, hvis I skulle have lyst til at stille spørgsmål til Wikilabs Kultur. Hej hej!